I har det blå lys deroppe. Nu har I efterhånden vendt jer til det, ikke? Så vil I lægge mærke til, at det I får nu her. Når du har skudt lige ind i huden, så er det lidt perfekt. Ja, det er rigtig, rigtig godt. Det her. Jeg kommer nu. Er der strøm på? Ja. Det vi er i gang med nu, det er en workshop for filmmaskinens elever, som skal i produktion nu lige her om, jeg tror de går i produktion nu her om en uges tid, eller sådan noget, gør de ikke det? Og det vi arbejder med her, det er primært lys og grip, strøm og sikkerhed på sættet og sådan nogle praktiske ting, som skal være med til at sikre, at de ikke slår sig selv eller nogen ihjel ude på sættet, ikke? Jeg har sådan en udnævne forskellige ting til at være en guds gave til menneskeheden. Så en opvaskemaskine, for eksempel. Uundværlig, ikke? De har lidt kombostativ. Et letvægt kombostativ, de får til tungere udgaver. Og det har flere fordele. For eksempel, at det er småt nok til rødhætter og sådan nogle ting, og stort nok til blonder. Det er altid spændende, fordi når vi kommer her på de her to-dages workshops, når vi kommer om morgenen den første dag, så ved vi ikke, hvem det er, vi har her. Jeg ved ikke, jeg kender ikke de her mennesker. Og de er selvfølgelig på vidt forskellige niveauer, og har vidt forskellige ambitioner og forventninger og sådan noget til det her filmmaskineforløb, de er i gang med. Og jeg er nødt til at tage afsæt i... Jeg er nødt til at tage afsæt i de folk, vi har at arbejde med, og prøve at ramme et niveau, de kan bruge, og relatere det til de ting, som de skal ud og lave, når nu de skal lave deres afgangsproduktion og lige om lidt, ikke? For at få noget lækkert lys i det hus, det er egentlig ikke så meget arbejde, som jeg egentlig troede. Det er noget med at skærme af og skælde noget for niveauet, og så... Så man bare lige være lidt vågen. Jeg vil helt klart have en kinoflow med derinde for... Det har både været sådan et eksempel for eleverne. Og så også det, vi har snakket om, med ligesom at prøve at træne elevernes øjne til at bedre se lys, fordi at det der som kan være udfordringen, at selvom man har noget lys, og man har noget skygge, kan det være svært at se potentialet i, at det den skygge kan måske blive det mørkere, og lyset kan måske blive det lysere, eller det sværere, og alt det har jo både noget med følelse, stemning og fortælling, men det har også noget med eksponering at gøre. Så der er en masse faktorer, man ligesom skal kæde ind i hinanden og forklare, hvad der er vigtige overvejelser i forhold til hinanden, alle de her ting. Ej, men altså, overordnet handler det lige om at fortælle historier. Altså, det visuelle er jo en kæmpe del af fortællingen sammen med lyddelen. Det visuelle er alt det, man ser på, og lys, det er simpelthen ganske enkelt det, der former altså, billedet helt generelt. Og det er søndag morgen nu, og alle eleverne tænker, at jeg var ude og sprudte den i går aftes, så det er sådan lidt, vi skal lige op i gear her. Men det vi er i fem minutter, det er at line op til til det vi kalder en dolly tracking på tværs af et eller andet set op herovre i Vor Herres indfaldende lys. Vi vælger at arbejde lige nu med det indfaldende lys, vi har for det vindue der, fordi min vejrudsigt siger, at det bliver ved med at være sådan resten af dagen. Jeg tjekker lige igen. Jeg har aldrig vidst, hvordan det fandt mandskab. Frederikshavn? Jo. Vi skal lige have noget netværk her. Nå, okay. Men en hver instruktør skal også kende. Det ser ud som om, at vi har det her grå himmel hele dagen. Ja. I hvert fald lige så lang tid, vi er her. Så vi kan lige så godt bruge det lys deroppe. Det har tænkt sig at få blive stabil. Og det vi skal finde ud af nu, det er altså, hvad skal vi gøre for at bløde det op, når nu vi får sat nogle personer ind i det billede her? Hvad skal vi have sat noget lys her på? Og så laver vi et eller andet tracking på de her to mennesker, som har et dialog. Lad os se, hvordan det går med det. Ej, det ryster nok ikke, men det gør hakket. Det hakker, synes jeg. Men altså, vi skal bruge det på det tidspunkt, hvor Palle og Solvej, de nærmest bytter roller i turnerklubben, hvor Solvej, hun bliver nærmest helt forfærdet over det, der sker. Det er det samme stykke, ikke? Hvis man nu skal være rigtig grov i kæften, ikke? Og det kan vi godt være i gang med, så kan vi sige, at det er jo belyseren, der maler billedet, ikke? Fotografen, det er bare ham, der kommer ind og trykker på den røde knap, når billedet det er færdigt, ikke? Det må man ikke sige sådan noget. Det må man ikke. Fint. Så jeg zoomer ind, eller skal jeg komme tættere på? Jeg går lidt tættere på. Det er en god holdning, du har det her.
Det er så billig en løsning, jeg synes. Det er altid prøv, tænksom fotograf. Prøv at se, hvis I kigger her. Hvis I lige kigger ind i monitoren her. Ja. Kan I se, hvor meget af rummet, der er oplyst bagvæk. Det spilder helt sindssygt meget, det lys der. Mm. Fuldstændig vanvittigt. En fotograf, han ville være, altså hvis han ville være at fokusere på det her motiv, ville han være blevet sindssygt over, at hele lys. Ja, det er forstyrrende. Det er meget TV Midtjylland, ikke? Fordi det er sådan, bare overhovedet ikke kan tage stilling til at lukke noget lys af. Det er faktisk TV Glade. Det er TV Glade. Hvis du snakker med nogen uerfarne billedfolk, og hvor er det rigtige sted at stå, når man skal tage et billede, for eksempel, eller filme en sekvens, eller så siger de med lyset i ryggen. Men det er da fint nok, hvis du vil have et flat, endimensionelt billede, og hvis du vil være 100% sikker på, at din egen skygge, den kommer med i billedet. Ikke? Vi vender den om og siger, at vi har vores herres lys derude. Det kan vi godt lide at se på. Men vi bliver nødt til at gøre noget her fra denne her side for at bløde det op, så vi ikke bare ender med at have to sorte spøgelser siddende på det snode her. Jeg vil stadigvæk sige, at vi har en del spildeunge, men til gengæld er kontrastforholdet blevet meget højere, så der er meget mere fokus på motivet, ikke? Ja, fordi at han er meget mere... Prøv at rejse hovedet lidt mere. Det er jo også blevet mørkere i baggrunden, fordi vi har lukket for. Ja, lige præcis. Altså hvis man ser under hans højere øjne, så er det nærmest en tænkt. Det største succeskriterie ville være, hvis de står ude på sættet i næste uge, når de skal ud og lave deres afgangsfilm. Og tænker, det vi prøvede der i sidste weekend, det kan vi bruge i denne her situation. Ikke? Det er det, vi prøver på at ramme. Det er også derfor, at vi i løbet af den her workshop går ind og spørger ind til, hvad er det egentlig, I skal lave i de produktioner, som I sætter i gang lige om lidt. Ikke? Så prøver vi at sætte nogle cases op, der minder om det, og hvor vi også arbejder med de redskaber, som de kan bruge til at løse de opgaver med, de har i de produktioner.